Den hovedløse hestemand er straks lidt mere besværlig. Hvordan ser han ud? Er slipset fuld af blod? Hestemand raserer her om natten. Han banker gerne børn med grene fra en tørn, og han forskrækker dem, så de bliver temmelig ude af den. Hvordan ser han ud? Er slipset fuld af blod? Ser ud, det gider jeg da ikke sige. Jeg så ham lige før bag den der stuedør. Se efter selv, hvis du kan lade være med at skrige. Hvordan ser han?